Nu er vi i fuld drift, og hverdagen har taget over. Dejligt at se en dag som i dag her til formiddag fuldt booket, og der er egentlig summer af masser af liv i centret. Vi har jo også vores bar, som vi er ankommet til nu, fuldt automatisk. Med hele vores barsystem her, som egentlig er styret af skærmen her, hvor man simpelthen kan booke, hvad man vil. Så hvis man nu vil have en fadøl, så vælger man en øl her, betaler på dankortsautomaten, der står over ved siden af, og så åbner ankeret simpelthen op, og så kan du tage en øl eller 10 øl, eller hvad du har købt. Vi har selvfølgelig også sprit og hvidvin, så der kommer tanken af, at vi kommer med månedens drink, så der altid er noget, der lige passer til os. Og vi har fået den her ret fede vandautomat, hvor man selvfølgelig bare kan få helt almindelig koldt vand, men du kan faktisk også få en masse forskellige vitaminer, der er elektrolytter. Så vi prøver på, som alt andet, lige at toppe det lidt mere op, så vandet bliver lidt mere lækkert. Og det fylder man jo sin drikkedunk op med. Så man behøver ikke tage et glas, man kan bare tage sin drikkedunk og få en halv liter i. Jeg prøvede det der i går, og jeg må bare sige, det fungerede. Ja, det er super godt. Det er super fedt. Vi kommer ikke til at gå ned på lækkerhed, om det så er på banerne eller i baren. Det kan jeg love for. Eller om det er oplevelser til krop og sind, fordi vi har også noget udenfor, det kan være, vi skal gå og kigge på.